Hallo zusammen, der Defense-Video! Die Min stimmen. Jetzt hier ist. Ich will noch gerade die Hand stimmen. Min. Und der hier, da sind. Die Min-Pack. Was ist sie, neue Min? Hi! Was ist? Ah. So. Jetzt ist gewonnen. Und ich mache keine. Den geht's. Shit, you alright? Was sagt ihr? Au. Au. Er macht einfach gar keinen Leben. Dumm. Oh, hallo, mein Herr, das ist ein Lizard. Wow. Oh, oh. Au. Au. Oh, das Licht ist das Spallwindfeuer. Zerrollen. Fail Army. Fail Army. Fail Army. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor går han ikke den anden vej? Hvorfor går han lige der, hvor han ved, at den anden skal hoppe? Åh, det er så dumt ud. Og så har han striger, eller hvad? Det må gøre lidt ondt. Måske meget. Crap. Au. Are you recording me? You're in my way. Damn right, I'm recording. You're wasting the battery. Yeah, go. Are you still recording? Go. Yes, I'm still fucking recording. Go. Ow. Det er den næste kriner lige nu. Ow. Ow. Ute. Du må gå for flyet. Mærkeligt. Hvis det var baghovedet, hvis det var baghovedet, så havde han været død. Blært. What? Nå, det er noget, der gik i stykker. Der var noget, der gik i stykker, og så faldt han ned. Au, shit. Du går så næs. Du har heller ikke noget også, der kan. Au. Ja, du går næs. Så hva? Au. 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 Det var sådan. Ja. Jeg skruer lige lidt op. Eller hvad? Ja. Au. Au. Shit. Au. Au.
Han skulle have krabben fast i dem, der han skulle ikke have fundet ned i den lille ukur. Det er dumt, det der. Ja, det er det. Jeg så slør dig god for vel. Whee! Au. Det gør den alder. Han er rundt, der er på arvet. Kihu! Ah! Det er baghovedet, det der. Jamen, det der, der var sat på træ i mark, jo. Hvis man slår baghovedet ind i noget skarpt, dør man. Hvis man slår baghovedet ind i en stol, nej, en sten eller noget andet hår, så dør man. Ja. Au. Det ville gøre pænt ondt, det der. Jeg tror, han spiser sig fast. Han smager den. Nu har jeg kringet en gang, og en tung, jeg ved. Du har kringet tre gange, Mathias. Du har grint 3 gange. Jeg har kun grint 2. Jeg har grint 4 gange. Jeg har engang grint 3 gange. Du grint til ouch. Eller au. Og så grint du. Jeg grint til det der, hvor han siger. Au. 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 Ja, okay. Så har jeg vist grint noget. Jeg kan ikke huske, hvor engang jeg har grint 3 gange så. Jeg har kun grint 1 gang. Jeg har grint 4 gange så. Det er nok mig, der tager. Shit. Okay, jeg er tabt. Det var så alt det. Det var mig, der tabt. Tobias tabte. Og Mathias kom på anden plads. Han er ikke Tobias, din ko. Nej, ikke Tobias. Emil! The fuck? Hvad laver du din sæt, Emil? Okay, Emil tabte. Mathias, han kom på andenpladsen. Jeg kom på førstepladsen. Nej! Jo! Nej! Se, så er det sådan!